Den gode stemning var ikke til at overse, da AaB lørdag havde inviteret fans til at overvære træningen. Også selvom det øs regnede. Det er meget dårligt vejr. Men det gør ikke nogen forskel. Hvorfor ikke? Det er bare regn. Der er jo lun, det er bare regn. Og mange fans havde trods vejret og fundet paraplyerne frem. Det har jeg gerne ville. Hvorfor vil du gerne det? Fordi jeg vil gerne se, hvordan det er at være, når de træner. Fordi vi tænkte, at det kunne være en god mulighed for at se, hvordan de spiller. Jeg synes, det er rigtig fedt, at de trods vejret kommer ud og kigger lidt og får os en god snak her med dem med bagefter. Så det betyder meget for os, synes jeg. Det er dejligt sommer, hva'? I ly for regn var der gang i merchandise-boet, hvor alle ved at købe for over 99 kroner kunne få en fribillet til mandagens kamp mod Hobro IK. Tak for det. Men det var ikke det eneste, de fremmødte fans kunne få. Efter træningen var der nemlig mulighed for at møde sine idoler under autografskrivningen. Det er sådan en god autograf, du får med dig. Ja. Men hvem vil man helst have autograf af? Det er nok Flores og Wirtz og Isgaard. Hvorfor de tre? Jeg kan rigtig godt lide dem. Og Flores, det er fordi, jeg synes, han kæmper rigtig godt. Han gør meget, han gør meget så fri for AaB. Han spiller meget og gør meget for holdet. Jeg kan ikke huske, hvad alle hedder. Men Rasmus Wirtz og så målmanden. Det er nok Larsen. Og hvorfor det? Fordi at jeg har haft ham som et idol i lidt tid. Jamen, det er selvfølgelig ekstra fedt. Det er altid rart at være populær, og det må man sige, det oplever vi alle sammen sådan en dag her. Hele vejen ned med alle sammen. Men kun dem, du er fan af. Okay. Jeg er fan, ja, så springer du over fælles. Ja. Tak fordi I kom. Det var dejligt at se jer. Vi ses godt. Velkommen tilbage. Og Dan, valget er dit. Jeg nubber bredbånd til en halv hund. Hvilken bredbåndshastighed dækker de fleste danskers behov? Torkild? Det er ikke det rigtige svar, Jan. Torkild er ikke nogen bredbåndshastighed. Har Dan måske et bud? 50 megabit. Tommel op! Helt rigtigt. Og lige nu kan du få 50 megabit Stofa bredbånd for kun 50 kroner om måneden i 3 måneder. Inklusiv trådløs router. Se mere på stofa.dk.